Baskim, 2-2 her i tyske Norderstedt mod St. Pauli i sidste testkamp. Hvordan oplever du den? Virkelig højt tempo. Vi bliver presset. Vi kommer virkelig op og løbe nogle meter i dag, så jeg synes, det var alt en god træningskamp for os her til sidst. Og vi bliver virkelig presset i dag og gør det også godt i perioder, så alt i alt en god træningskamp. Sæson starter om 6 dage. Står vi, hvor vi skal? Ja, det føler jeg. Vi får løbet i hvert fald en masse meter i dag, og der er godt med tempo i kampen, så alt i alt så føler jeg, at det har været en fin preseason, så nu skal vi bare være klar til, jeg tror det på fredag, ikke? Du scorer en kasse i dag. Den må du også gerne sætte på. Det er egentlig pænere. Ja, jeg får den af Jørgen, tror jeg, der er. Så vinder jeg, og så kan jeg spille ham, men jeg vil afslutte, og det går den fantastisk ind, så det var godt at se den gå ind. Og den offensive her, vi har lavet masser af kasser her i opstarten. Hvad er det, der fungerer så godt imellem jer? Jeg synes faktisk, at første halvleg fungerer det ikke så godt. Vi kommer ikke rigtig igen, men anden halvleg virker meget bedre. Vi mere løber rigtigt for hinanden og kommer ind i rigtig løb. Så jeg synes, anden halvleg var virkelig godkendt. Første halvleg kunne godt have været lidt bedre offensivt. Så, men alt i alt har det været fantastisk. Vi har scoret en masse mål, og der er nogle mønstre, der virker for os. Men selvfølgelig, vi skal arbejde videre. Det er stadig lidt nyt for os.